Du fortæller bare. Skal vinklen være mere sådan? Okay. Der. Sådan. Prøv at se der. Hej Patricia. Hej. Hej Nick. Goddag. Kæft, hvor er jeg sur i dag. Jeg er så sur i dag. Prøv at smile. Ja, så smile. Er det bare mig, eller er der noget galt med din næse? Det er som om, du ikke har nogen næsebor. Min næse. Du ligner faktisk en haj. Min næse. Min næse. Ja, din næse. Ja. Altså, hvad fanden skulle der være galt med min næse? Du har ikke en næsebor. Ingen næsebor. Nej. Altså, hvad fanden er næsebor? Det er sådan noget, luften kommer ind og ud af. Jeg trækker sgu da ikke vejret gennem næsen. Det er jo bare min næse. Det er den, jeg lugter med. Hvis vi har en tus, så kan jeg kan godt, skal jeg sige sådan. Jeg kan godt tegne et par for dig, hvis du vil have det. Altså, næsebor. Altså, hvad er det lige, jeg skal bruge dem til? Næsebor, det er sådan noget, man trækker vejret igennem. Det var måske en god idé. Hvad siger du bare sige det, mand? Kæft, det var sgu da en god idé, Nick. Prøv at åbne munden. Okay, så video.